Hej, jeg hedder Nikolaj Levering, og jeg er her i dag for at vise lidt omkring mit live setup. Setup i sig selv er sådan relativt konventionelt. Man har sin guitar. I dag har jeg taget min Ibanez Artist med. Den kører så ind i mit pedal setup, som lige nu er bestående af Ibanez Tube Screamer, Hardwire Tube Overdrive, Roland's Chorus CH1, DD7'eren fra Roland, den dejlige klassiske delay, altså serien, og Hall of Fame fra Tease Electronics, som jeg mest bruger til, hvis jeg skal have nogle store, fyldige, episke klange, som skal vare for evigt. Der er den rigtig god. Ellers så kører jeg egentlig faktisk direkte fra min amp main reverben til sådan grundlyden faktisk, fordi den synes jeg er krystalklar. Og så har jeg selvfølgelig så lidt tuner og lidt volumepedal og sådan noget. Det, der så er det nyeste ved selve mit pedal setup, det er faktisk, at jeg har fået fat i Roland's nye ES8 switchboard. Der findes nogle forskellige boards på markedet, men jeg synes klart, at det her er den vildeste, fordi du har sindssygt mange muligheder. Altså, jeg er ikke engang nødt at sætte mig ind i det endnu. Du kan køre MIDI i de forskellige settings, du har forskellige udtag til alt muligt og en masse expression osv. Altså, jeg bruger det i virkeligheden relativt pragmatisk i den forstand, at jeg sætter mine effekter i rækkefølge og i orden efter præcis det nummer, som jeg spiller. I hvert fald, når jeg spiller pop. Det vil sige, altså, der er mange produktioner, hvor der skal være en helt specifik lyd i brugen, og så skal det være fuldstændig anderledes i omkvædet, og noget helt andet i verset. Og hvis man skal stå hele tiden og trykke løs på de der kasser der, så bliver man sgu en gammel mand, før aftenen er slut. Så det er ret fedt, at man bare sådan kan time det op. Og der er også nogle ting med, for eksempel, den sender tempo ud til min delay. Så for, altså, det er jo, mange af poptingene er jo fuldstændig klokkeklart tempo. Og det gør ligesom, at jeg kan programmere tempoet, så det bare går i synk med det samme. Der er jo ikke noget værre end en fuldstændig skæv delay kørt ud gennem et stort mix. Det kan godt, ligesom, det kan gøre lidt ondt, synes jeg. Men det er sådan set mit setup fra mit pedalboard her. Det kører så ind i min forstærker, som er Bluescuben fra Roland, deres nye store udspil her. Det her, det er Artist-modellen. Den må jeg sige, jeg er utrolig glad for. Den har 80 watt, som gør, at den kan jo spille utrolig højt. Men den har faktisk også den feature, at du kan sådan klikvis, trinvis køre den helt ned til 0,5 watt. Det vil sige, du kan både spille på Roskilde, og du kan også godt spille hjemme i lejligheden, uden naboerne eller madammen kommer og kommenterer for meget på amplituden. Og det er jo rigtig fedt. Og så det, der også virkelig godt ved den her forstærker, jeg har prøvet en masse forskellige forstærker, men det er, at den er ekstremt transparent. Det vil sige, at jeg kan både spille de der lidt mere esoteriske eller sådan fyldige klange, og du kan også samtidig bare sådan brænde igennem og spille hård metal, hvis det nu var det, man havde lyst til. Og det er jo måske også et udtryk for, at den der ligesom er udviklet samarbejde med Eric Johnson, som jo for alle, der kender ham, ved, at han er ekstremt specifik omkring sin klange. Altså, det er ud i det. Altså, det er virkelig vildt. Og det synes jeg virkelig, det kan, at det her betaler sig i den her forstærker. Man får helt sygt meget forærende, bare alene i lyden i forstærkeren. Thank you.
Mm.